God aften. Har I det sjovt derude? Ja! Det er godt at høre. Det har vi også. Vi har fandme glædet os til at komme og spille for jer i aften. Vi er det sidste band fra den rytmiske højskole. Vi skal spille for jer, det så er. Men til gengæld så lover vi, at vi runder festen af med brag. Vi er Dr. Close Sunshine Orchestra, og vi skal spille noget verdensmusik for jer. Tak. Ja. Det første nummer, vi spiller, det er et svensk nummer. Vi sætter lidt ned i tempo, men det er dejligt. Det hedder Undentag, skrevet af Bo Kaspers Orchestra.